morgen. I dag skal vi lave pasta. Det har I ønsket at arbejde med, så vi skal lave pasta i dag. Og jeg har faktisk tænkt mig, at vi skal prøve at lave pasta med tre forskellige slags mel. Vi laver det med en duomel, og så laver vi det med en Tipo 00. Og så prøver vi altså noget lidt sjovt. Vi får faktisk at lave det med kikærtemel. Jeg ved ikke, om det kan så godt. Nu prøver vi. Opskriften er som følger. 300 gram mel. Så jeg laver der bare en lille hernede i. Sådan. Og så laver jeg sådan en lille fordybning her. Sådan. Og så har jeg slået tre æg sammen. Og de tre æg, dem hælder jeg ned i midten der. Sådan. Se der. Nej, nej, nej. Og så en knivspids salt. Det er sådan cirka. Sådan der. Godt. Og så tager man og rører rundt. Og nu ved jeg godt, nu sidder der en hel masse ting. Ej, det kunne du godt have gjort før. Det kunne jeg godt, men jeg lover jer. Altså, det kommer nøjagtigt til at give det samme resultat. Og lige om lidt, der vil det blive endnu mere sorteret. Så, hånden i. Nu skal det bare ældes. Og det gør vi. Her. Så, og så skal vi have den rigtig godt pillet igennem. Og man kan mærke, lige så snart man mærker hernede i dejen, at den er kold, så er det fordi, at den ikke er ældet nok. Så er der nogen, der spørger, om der ikke skal olie. Det kan der godt. Der er nogen, der også gerne vil have lidt vand i. Det må jeg også gerne. Men lige den her, den prøver vi simpelthen at lave fuldstændig. Fuldstændig uden. Alle vores pastadej her, de skal simpelthen have lov til at stå i køleskabet 20 minutter og en halv time, inden vi bruger det. Man kommer sgu da til at svede det her. Er det fordi, det er hårdt, eller fordi, jeg er fed? Det skal I ikke svare på. Det skal I bare ikke svare på. Så. Værsgo. Skal vi prøve at have noget durum i. Men durum, den kan simpelthen ikke stå alene, så det vi gør, det er, at vi tager almindelig hvedemel. Og der tager vi 180 gram. Sådan. Og så tager vi, kommer det her ned. Så. Og så tager vi 80 gram. Så har vi 80 gram. Durum. Sådan. Så mixer vi lige det sammen. Så laver vi lige sådan en lille ophold ind i midten. Og så kommer vi vores æg i. Og så kommer vi lige en smule salt i. Og så kommer der sådan en lille bitte smule vand i. Sådan. Og den kan vi lige justere med her bagefter. Og så fingrene i, som de gør i Italien. Og så samler vi det herinde på midten. Så, og så har den. Og så har den her. Så. Skal vi have der. Så begynder vi at folde den sammen omkring det mel, der er tilbage. Nej. Det er hvad bæren siger. Jeg har ældet dig, så længe jeg kan mindes. Nej. Og så skal de ind og hvile. Det her er din pastamaskine. I sætter den ned på startknappen. Den hedder nummer 1. Og så folder I jeres pasta sammen. Og så kører I den igennem her. Og det sjove det er, at vi har faktisk noget, som næsten er så hårdt, at det ikke kan lade sig gøre. Til at når det bliver ældet, det er jo det, de gør, de her maskiner her. De ældrer det jo. Så lægger man den dobbelt. Lægger den i. Og kører, så bliver simpelthen ældet igennem her. Og så bliver man bare ved, og man kan næsten ikke stoppe igen, fordi det er simpelthen mega sjovt. Men når man synes, at nu er den faktisk ældet godt igennem, og så glat og så flot, så kører man den op i nummer 2. Og så lægger man på der. Kører man den igennem her. Så skal den lige have en ældning mere. Så. Husk at spænde den her godt fast i bordet, så den ikke står og kajter rundt. Og så bliver man ved, indtil man kommer helt op i nummer 6. Og det har jeg gjort med de her plader, der er her. Og den her har jeg faktisk besluttet mig for, at den skal jeg lave nogle flere af. Og så skal det være lasagneplader. Jeg vil lave nogle i strimler, så derfor tager jeg den her. Og så sætter jeg den herover. Og her først. Sæt den ned på knivene her. Og hvis I har en god ven, Dominika. Ja, og så kører du ind under pastaen, når den kommer ud. Nå, på den måde. Ja. Er du klar? Ja. Så ind under pastaen. Ja. Og så trækker du den ud.
Sådan. Fordi det vi ikke vil have nu her, det er, at vores pasta er den. Og så sætter du den henover bøjlen der. Og kan vi lige, mens vi har lige givet lidt mel, så skælder vi fra hinanden. Fordi det de skal nu, det er, at de skal simpelthen, nu skal de hænge her, og så skal de tørre, indtil de er klar til at koge dem. Det mange de gør, det er, når de kører så igennem her, så ligger de i en stor bunke hernede, så tager de det op, og så tænker, det var da mærkeligt, det klipper sammen. Nej, det er ikke mærkeligt, fjolle, fordi det skal op og hænge med det samme. Og hvis nu det her, og man prøver at se en fantastisk steg, det her, det er. Er du klar? Ja, det er jeg. Nej, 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 hvor bliver de smukke. Gud, hvor er de dygtige. Nej, nej, men du er ikke sådan her. Sådan, gør. Så hænger du den bare op over her. De er meget små. Ja, de er meget små. Og hvis de falder af, så falder de af. Og det vigtigste er i hvert fald lige, at vi drysser lidt mel ved, sådan er det. Så, sådan gør man det. Nu har vi de her tre slags, som vi skal prøve at koge. Ja, det bliver det egentlig. Det blev da meget pænt, og det her, det er altså den, der kun er lavet på ren Tipo 00. Her er pastaen, og den kommer vi bare ned i. Og så skal den bare ligge og koge hernede i. Vi skal nok lige hjælpe den lidt, så den ikke lige fnuller alt for meget sammen. Og det der er i det, det er, at det her, det er ganske almindeligt vand. Og så er der salt i, og så er der olie i. Og så skal det bare have lov til at koge en lille smule nu. Og man siger jo, at når det koger, så er det kommet op og ligger op ovenpå, så er det færdigt, og så skal det af. Så det skal lige have lidt tid. Så er vores pasta kommet op til overfladen her. Og så skal I simpelthen bare lige tage den op her lige så forsigtigt. Ej, prøv lige at se. Jeg skal da aldrig, aldrig, aldrig nogensinde mere købe tørret pasta. Prøv at se. Næh. Og så for at det ikke skal være løgn, så har jeg faktisk den her til at lægge hernede også nu. Og den skal lige koge en lille smule, så skal den bruges til lasagne i morgen. Her er den helt, helt, helt tynde pasta, og den er simpelthen blevet, prøv at se, kan I se det? Prøv at se, hvor fantastisk den er. Mm. Og så er lasagnepladen her, den er ikke kogt helt færdig, fordi den skal ned i lasagne, den skal ned og stå og koge i hvad hedder det, i vores lasagne. Og så her er den sidste. Her er den sidste pasta. Nøj, hvor er den flot. Mm. Prøv at se her. Man kan se, om pasta det er færdig, ved at man kan tage det op, og så skære det over. Så kan man faktisk kigge ind i midten, for at se, om der er sådan nogle hvide pletter. Og hvis der er hvide pletter, eller sådan en hvid bramme herinde, så er det simpelthen, fordi den er kogt for lidt, så skal den koge lidt mere. Og dem her, de kan også godt trænge til at koge lidt mere. Halløjsa, lige med jer igen. Så nemt er det at lave pasta, ikke? Og dagens resultat, pasta carbonara. Her er der en lasagne med grøntsager og kartofler i. Og en med spinatcreme. Lækkert, ikke?